Godvari River hedder den her. Og hotellet hedder River Bay Hotel. Og vi har fået et meget fint værelse her, kan I se. Tagen, hvor man kan sætte sig der, kigge kontemplativt ud over, vandet og fin stor dobbeltseng med television og alle bekvemmeligheder i øvrigt, inklusive et flot spejl, så man kan sige hej hej alle sammen. Så sidder vi her på kaptajnens dæk og kigger ud over den allersædserverende flod og spiser frokost. Et nydeligt sted, sådan lidt, det mangler lidt en makeover, kan man sige. Men bortset fra det, så er det meget fint. De kommer også cirka derfra. Vi er meget modige, vi har på egen hånd kastet os ud i en større udflugt her til City-området. Jeg ved ikke, hvor farligt det er. Der ligger folk og sover på gaden, det er ikke noget godt tegn. Vi skal den vej. Nå, desværre gik Elisabeth ikke med mig. Så nu står hun der og kigger. Det bliver interessant at se, hvornår hun kommer over. Vi er altså helt klar, at det er en sensation på de her kanter. Vi kan se de eneste vestlige turister i den her by. Jeg har været her de sidste 5 år. Folk tager selfie med os på afsnit. Der er friske tegninger her foran hvert hus. Det mod underånder, så laver man sådan nogle tegn og gerninger. Har vi fået at vide engang. Her er en meget stor en, men det er også et meget stort hus. Vi ser heller ikke engang ved de her ånder kommer herop. Så det ikke kommer ind i bilerne. Jeg er virkelig gået til den lige til. Ja, det er flere farver. Vi mander ånder væk. Og herover har de også lavet det samme trick. Og så sidder Ganesha her, så at alting går rigtigt for os. Er det ikke sødt? Nu er det så. Jeg fandt en butterscotch ice cream. Nej, hvor spændende. En kop, den kostede 20 rupees, hvilket er noget i retning af 1,80 kr. I den her lille 7-Eleven lignende shop. Den er ikke helt lige så fancy. Det er en meget fin butik. Smagte dejligt, den butterscotch. Det var også for nødder og dadler og sager her. Herovre kan man få automobiler. Nu når vi frem til Main Road. Så er livet i gang i den. Her, klokken 2 om eftermiddagen. Se det flotte tøjudstillingssted. Det er en udvidet isenkræmmer, det her, tror du ikke? Den har alskens i maskiner og sager. Og de der butikker, der står, det er de der scootere, der står foran butikkerne der. De står til parkering. Det er ikke fordi, det er scooterbutikker. De står der, hvor der burde være fortog. Men det er der ikke. Vi må springe for livet. Det er som en hund i et spilkejle. Der er 5 på cyklerne nogle gange. Ad gangen. Og der kommer der en tuk-tuk. Så lige her, flotte lyskæder i forskellige farver, der glimter og puder og sager i store mængder, hvis man kan komme ind i butikken på parkerede motorcykler. Og der er også en, vi kommer derovre. Thank you.
கிடக்குது வாடி தாமரை போல் சிரித்தவளே தேவதை போல் உதித்தவளே உன் திருக்கோவில் தேடிடும் பக்தன் நான் தான் ஆராதனை நான் செய்யவோ ஆலாபனை நான் பாடவோ ప్రతి ఒక్కరు కూడా వింటున్న వారు చూస్తున్న వారు మాకెందుకు అనిపించకుండా ఒక నిమిషం మాకు మా చూపు లేని అంద కళాకారుల ఆర్కెస్ట్రా ప్రోగ్రామ్ చూసి విష్ణు den anden gud, som er løbedyr og tyredyr. Se det hellige træ der. Hvor er det flot. Det er Holy Dipsted, det her. Det er meget upassende at tage billeder af folk, der bader Holy Dipsted, har fortalt sig. Jeg skynder mig at få det overstået, så jeg ikke bliver antastet og for ulempet på, der kommer en hel til mig der. Han siger nok, det må jeg ikke. Det er et meget religiøst sted, det her. Ja. Det er så fandme. Nano man. Ja. Hej. Hvad er det? Lad Vishnu. Vishnu. Ja. And this is... And Panduranga Krishna. Krishna. Kommer den yndige pige, der vil lave en selfie? Hun vil nok helst lave den sammen med Elisabeth, men jeg må nok også hellere tilbyde dem om lidt. Hvornår det skal. Her er vi med et af Tufi. Det er Tufi. Så kommer Indian Railways. Det her, det er gaden ved broen, kan man se. Det er vist ikke helt hurtigt, det dip der. Ja, jeg tror, det er mere sjovt, end de har bystykket, siger jeg. Nu bliver der sprunget. Er det modigste drenge, det er. Nu er solen sat på sit næste. Sit nedfald. Så det bliver ringet fra Aarti. Det udarter totalt det der. Svømmeri, det gør billedtagning. Altså. Nu er Elisabeth gået i aktion. Nu vil hun tage billeder. Hvad er det med? Der er ved at ske noget hernede i templet. Og vi rykker ned i tempelafdelingen for at se forberedelserne til Aarti, der starter om halvtimes tid. Jeg tror også, der er nogle fishermen, der har landingsbane her. Se pludselig, der kommer en båd der. Jeg er ved at blive varmet op her.
ఆంధ్రప్రదేశ్ ప్రభుత్వం దేవాదాయ ధర్మాదాయ శాఖ శ్రీ వీర వెంకట సత్యనారాయణ స్వామి వారి దేవస్థానం అన్నవరం వారి ఆధ్వర్యంలో గోదావరి నిత్య హారతి పవిత్రమైన కార్యాచరణకు వచ్చినది కనుకనే గోదావరి తల్లి పవిత్రమైనది. పశ్చిమ కనుమలలోని నాసిక్ నందుగల గోకర్ణికం నుండి ఒక చిన్న ధారగా ప్రవహించి నదిలా మారి దక్షిణముల అఘోర ముఖము, పశ్చిమముల వామదేవ ముఖము, ఉత్తరముల ఈశాన ముఖము, ఊర్ధ్వముల salutes. Det var meget hyggeligt. Og flot til lyset.